Det har været et rigtig godt folkemøde for Diabetesforeningen her i 2015 på Bornholm. Vi har haft muligheden for at sætte fokus på en endnu bedre diabetesbehandling i Danmark. Det har vi gjort ved endnu en gang at gøre opmærksom på behovet for en ny plan for diabetes, der som sagt skal gøre det endnu bedre at have diabetes og den sygdom i Danmark. Vi har haft muligheden for at sætte fokus på senkomplikationerne, herunder ikke mindst blindhed. Vi har sammen med vores frivillige sat fokus på maden og dens betydning, men ikke mindst har vi også fysisk været aktive. Vi har spillet fodbold, de frivillige, de kommunale politikere og os. Prøv at se på et klip her. Det tror jeg, du er til spot om. Men vi understreger jo hele tiden, at det må aldrig være prisen heller, som er afgørende for, at diabetespatienten får en rigtig medicin. Og det næste, vi laver, det er en pizzakogbog, hvor der både er nogle opskrifter, men så er der også nogle øvelser, hvis man lige vil lave nogle øvelser til at styrke forskellige dele på dem. Det vi kan ikke lade være. Forbrugerrådet Tænk, Diabetesforeningen, Hjerteforeningen, Kræftens Bekæmpelse har haft et udmærket samarbejde, faktisk et succesfuldt samarbejde gennem mange år, hvor vi jo har forsøgt at punche erhvervslivet under Thomas og Arla og andre med henblik på at diskutere sådan noget, som hvor er varen egentlig placeret på hylderne, bare til eksempel. Mere end 80% af de udgifter, der er i forbindelse med behandling af diabetes, de bliver brugt til at behandle komplikationerne. For diabetespatienterne er det sådan, at når vi får stillet diagnosen, eller de gør, så har man haft sygdommen i 10 år. Det vil sige, så har det sat sig spor, der hvor det ikke må gøre det. Hvad nu, Kram? Han der skulle bare have altid til at være... Det er bare super. Vi har sådan ikke flere igen. Jeg har 5,5, det er bare helt normalt. Så der er ingen problemer. Så det sørger jeg ikke. Det, der er væsentligt at forstå, når vi taler diabetes, er, at det er en ret kompleks sygdom. Det er jo ikke ualmindeligt, at en diabetespatient modtager eller skal tage mellem 10 og 20 forskellige præparater. Findes der ulydige patienter? Det gør der ikke. Eller rettere sagt, så tror jeg, at hvert menneske jo adlyder det, som han eller hun finder vigtigst. Og hvorfor den enkelte, såvel som for samfundsøkonomi, så er det, når vi kommer dertil, hvor det går galt, som i Michaels tilfælde, som han selv nævner, at så er det altså både livsværdien, det går ud over, for han kan ikke passe det almindelige arbejde længere, og det koster kassen for samfundet. Så du kender også det orange mærke? Nej, det skal det være herinde. Det gør jeg også. Og så stresset, for det gik type 1. Og han var sidst i 20'erne. I høj grad genetisk bestemt. Det vil sige, hvis en af de forældre har type 2 diabetes, så risikoen for at du selv udvikler den 40%. Har begge forældre type 2 diabetes, så risikoen 80%. Vi har inviteret til den her cykeltur sammen med vores partnere i Tag Cykling Danmark, som er Kræftens Bekæmpelse, Hjerteforeningen og Diabetesforeningen, blandt mange andre partnere. Når det er også,